Whoops, så har vi The Black Diamond. Nej, jeg tror lige, jeg kan klare det. Lad os se engang. Det går det ikke. Går det godt. Ah, lige klamt er det. Ja, det er jo lidt. Jeg kan sgu ikke lade være. Ah, den er god nok, så høj jeg heller ikke. Ja, et godt syn er det jo her, når man ser København på den her side af. Danmarks største tegltag. Ja, det er rigtig flot det her. Jo, det kan jeg sagtens være. Ja, jeg tror i hvert fald, det er Europas største tegltag. Det er det, og her har vi The Giant Tile Roof. Jeg ser for så indgangen til København som Frederikshåndskanal. Meget, meget smukt. Dejligt vejr det i dag. Her ligger det gamle fyrskib. Nej, det er det. Så er det et fyrskib, der er lidt tænket og blinket ud på landet. Der hvor søfolk og søfolk. Rigtig flot her. Og så ligger København bare der, og ser så smuk og lækker ud. Ja, fyrtårn. Kan du se fyrtårnet deroppe? Ups. Lækker.